bliver tør der. Jeg snupper lidt femte. Ja. Altså, ikke andet så bedre beslutning om nogle vandskuller på kanten af Goga. Så har vi forhåbentlig 2 karter, der virker og kan starte. Det er nok meget gerne, altså. Klogt op. Det var før en gammel rocker motorcykelfar, der sagde, at når du skal køre regnvejr med den hjelm der, så skal du bare lige lave sådan nogle små ruller af tape dernede over, så den ikke lukker helt, så dukker det ikke. Ja. Hvis alle profetier stemmer overens, så burde vi bare køre nu. Det håber vi fandme. Det finder vi ud af nu. Ja, det bliver optaget i hvert fald. Hold mig ret til at strømme det vand derovre. Der var rimelig glat derovre, ja. Jeg forbeholder mig ret til at træde det. Selv ikke engang bare med de inderste hjul, det må du ikke engang. Det gjorde jeg anden gang. Der stod jeg bare lige med det inderste hjul. Det er godt nok. Har du lige tømt den for sand, eller hvad? Ja. Og jeg fandt også ud af, at jeg kørte direkte ind igen. Det gik lige pludselig op for mig, jeg havde vist en del dæktryk med rundt. Ja. Så der var understyret bare, jeg var lige ved. Ikke mindst. Ja. Nå. Men vi siger, at det er pænt beskidt. Ja, det vil Dan sige. Måske. Jeg er så træt af den lortemotor her, mand. Hvad fanden er det, den fejler? Motherfuckers come on, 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 motherfuckers come on. I got 7 Mac 11s, about 8 38s, 9
walls, a millionaire, the mansion, the yacht, the 2 weed spots, the 2 hot blocks. That's how I got the weed spot. I shot dread in the head, took the bread and the lamb spread. Little Gotti got the shotty to your body, so don't resist or you might miss Christmas. I tote guns, I make number runs, I give MCs the runs dripping. When I put my clip in the AK, I slay from far away. Everybody hit the D-E-C-K. My slow flow's remarkable. He's too Mateo. Now we smoke weed like Tony Montana slipped the yo-yo. That's crazy blunt.
Sådan. Sådan. Meget bedre. Hold kæft, det føles godt det der. Jeg tror, det var den sporvidde der. Den, du kan høre det. Jeg tror, du kan høre det, men den stepper stadig. Det føles Det er ikke nemt at høre udefra. Nej, det føles ligesom at køre over en curb rigtig hurtigt. Ja, den gør det lidt hernede. Den der ligger lige der gør den. Nå, okay. Stor sekund, jeg oplever det. Nogle gange, ikke alle gange, siger det sådan lidt. Så holder den op igen. Jeg tror, de dæk der får simpelthen ikke siderne, for dem de er hårde nok. Jeg har lagt mærke til, at når jeg kører rundt, og jeg ved, at de gamle dæk, der vil den hylde helt vildt. Ja. Men så slider det sådan en underlig lyd i stedet for. Sådan i stedet for. Så sådan dækket, det krøller eller sådan noget. Okay. Sådan der. Nej. Det kan vi stå igen. Ja, den går. Det var ikke mig, der stoppede den. Så er den ikke lagt mere. Nå. Lad os prøve igen. Ja. Lad os bare prøve igen. Bare have noget mere tilløb, så prøver vi igen. Det kommer nok. Det kommer nok alligevel. Ja, det tror jeg. Hvad så? Jeg har ikke nogen skruetrækker med, så jeg kan ikke komme til at skrue den lavt. Skrue ned. Glem det. Nå. Kan jeg se, jeg skal vi se om min egen den vil. En, to, tre. Langsomt, den var der næsten. Det er kraftedeme mærkeligt, mand. Det er fandme en lortekarburator, det er sindssygt. Aldrig valgbrugerkarburator.